Hej og velkommen til min kanal. Mit navn det er Benedikte, og i dag der skal vi ud og gå i Dyrehaven på en tur, der bliver 10 km. Det er en rute, jeg har fundet på AllTrails, og der står de her 3 timer-ish. Så det bliver meget spændende. Der er stadig rigtig meget sne i København, så jeg er meget spændt på, hvordan det kommer til at være at gå ud i skoven. Men lad os få noget tøj på. Det er rigtig koldt udenfor, så vi skal have masser på. Og så lad os komme afsted. Så er vi altså på vej. Vi skal ret meget lige ud her, og I kan se, der er rigtig mange mennesker i Dyrehaven i dag, hvilket er rigtig hyggeligt. Der er også rigtig mange, der er ude at kælke og stå på langrend, så man har taget deres langrendski med. Så der er rigtig mange herude, og en, der er ude at løbe derovre. Mega hyggeligt. Det virker som om, der er mange, der har taget kælke med. Og som om de er på vej hen til noget. Så lidt spændt på, om det er fordi, der er nogle gode kælkebakker herinde. Det må der næsten være. Men hvor de lige er på vej hen. Og så kommer vi forbi. Hvad er det for et hus, der ligger her? Peder Leifs hus. Det ser rigtig hyggeligt ud. Det ligner et sted, man kan spise. Og så må det være selve bakken, der ligger derinde. Ja, det er det. Det er lidt sjovt, fordi jeg var her i sommer sammen med mit arbejde. Der så det altså helt anderledes ud herinde. Jeg tror ikke, jeg har været... Jo, jeg var her i oktober med min veninde Michaela og prøvede deres spøgelseshus, som jeg også kan se her på kanalen. Så der så også lidt anderledes ud nu. Nu er der rigtig smukt herinde. Nu er der lidt færre mennesker, og I kan se bakken derinde. Men man kan godt se på folk, at de... jeg ved ikke, om I kan se, men jeg har jo normalt mit kamera lige her, og så har jeg mikrofonen, og jeg kan godt fornemme på folk, at selvfølgelig kigger man jo, sådan bliver jeg filmet nu. Og nogle gange kommer jeg da også til at filme nogen. Men jeg prøver jo så vidt som muligt ikke at filme nogen og så klippe det lidt ud. Fordi man kan godt se folk. Sidst måske det er sådan lidt, går hun og filmer. Men nu er der altså ikke så mange den her vej, jeg skal. Så det er jo faktisk meget dejligt. Også bare, så kan jeg snakke lidt mere frit måske. Men ja, vi er som sagt kommet ind i Dyrehaven, og der er så dejligt stille herinde. Det var lidt noget andet, da jeg gik i Fælledparken den ene dag. Der kunne man stadig høre udrykning og sådan forskellige ting, men det må man tage med. Men det er altså super dejligt at komme ud, hvor der er stille nærmest. Jeg kan se, at der er nogle flere mennesker, der kommer herned. Men ja, det er faktisk ikke så koldt i dag. Jeg tror kun, det er 1 grad eller 0 grader. Så der er lidt stille og roligt. Det sjove ved bakken, det er jo, at det bare er åbent. Fremfor for eksempel med Tivoli, at der er helt lukket. Men her, der kan man altså sagtens gå ind og kigge på tingene, tænker jeg. Det er lidt sjovt. Det kunne være, at man skulle gøre det en dag. Bare gå derind.
Selvom det er jo lidt sjovere, når der ligesom er noget at kigge på og prøve, ikke? Og spise. Og ikke her, hvor det er lukket ned. Men det var ret sjovt. Mig og min veninde var derinde i oktober og prøvede deres trosspøgelseshuse. Var det faktisk. Og de var altså ret gode. Altså, jeg tror aldrig, jeg er blevet så skræmt før. Eller jo, måske der har været nogle andre gange. Og det var herovre, jeg spiste med mit arbejde, da vi havde den her sommerfest. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det må stå her på. Kirsten Pils. Og så er det Kirsten Pils Kilde, står der. Det må være den her. Her. Og så er der Kirsten, eller bare Pils. Hvad hedder den? Kildesø. Der var altså utroligt smukt inde i de lokaler, de har derinde. Og så kunne man også sidde hernede. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg kan lige gå hen til det. Der er altså præsendinger foran her, men jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men man kan i hvert fald sidde dernede. Hvis du er ny her på kanalen, så velkommen til. Jeg er ret ny her på YouTube. Jeg har postet eller udgivet en del videoer, men det er først nu, at jeg er begyndt på de her gå-videoer, som jeg holder rigtig meget af, og som jeg håber, at andre de kan lide og føle sig inspireret af, lige så meget som jeg bliver af at lave dem. Men jeg hedder så Benedikte og er 28 år, bor i København og kan godt lide at gå de her vandreture eller gåture, hvad man vil kalde det. Trekking. Nogle gange går jeg nogle kortere ture. Andre gange så går jeg de her 10 kilometer, måske mere. Jeg har vandret med min far et par gange op i Jylland, hvor vi vandrer i flere dage. Nu er der slet ikke nogen. Hold da. Det er mega hyggeligt, når det er sammen med ham. Men nu prøver jeg at gå de her soloture, som virkelig er så dejligt. Og som jeg snakkede om i sidste video, så har det altså gjort rigtig meget for mit mentale helbred. Komme ud og slukke hovedet lidt. Og få alt den her friske luft. Det er så flot. Jeg er ret glad for, at der er nogen, der har kørt her allerede. Jeg tror, hvis jeg havde valgt at gå den her tur i torsdags, så, hvor jeg ligesom gik i Fælledparken, så havde jeg nok ikke lige kunne gå herude. Fordi der faldt sneen jo hele tiden. Og nu er det så stoppet med at sne, hvilket er dejligt. Det var også rigtig hyggeligt, da det er noget. Det er slet ikke det. Men nu kan man ligesom gå på nogle stier. Og der er altså rigtig mange derude og stå på langrand. Det synes jeg er mega fedt. Det gad jeg faktisk godt at gøre i Danmark. Vi drejede til højre. Jeg er lige gået lige vej ud i lang tid. I sådan 40 minutter kunne jeg se på All Trails. Og der var altså nogle steder, hvor der ikke var så mange mennesker. Hvilket er helt mærkeligt at være sådan helt alene i en skov, føler man. Men så kom der hurtigt lige nogen sådan forbigående. Lige pludselig ud af det blå. Men der var lige på et tidspunkt, hvor jeg lige skulle sådan
koncentrere mig om ikke at være bange for at være alene. Det må være vildt at ride herude. Det gad jeg faktisk virkelig godt. Men ja, som sagt lige før, der var det lidt mærkeligt at gå der helt alene. Ja, igen. Man skal ikke lade angsten overtage. Man skal bare nyde sit liv. Og lade være med at være bange for, hvad der kunne være. Men jeg kan godt mærke, at den her tur, den er altså lidt mere hardcore, end da jeg gik fra Nørrebro til Frederiksberg. Fordi der er jo selvfølgelig et helt andet terræn herude, der er virkelig bakket. Plus der er rigtig meget sne, som I kan se. Man skal virkelig sådan træde varsomt. Så jeg har altså fået varme. Det er noget af en workout det her. Men jeg tænker, at der ikke går så længe, før at jeg holder en pause. Jeg tænker, at vi skal holde en pause her, når jeg har gået 4 kilometer. Og så må vi se, hvor mange pauser det bliver til i dag. Men jeg kan godt mærke, at den er lidt hårdere i dag. Hvilket virkelig er dejligt, fordi jeg har virkelig haft brug for at komme ud og røre mig. Og så er det bare fedt nogle gange at prøve at se, hvor langt ens limit ligesom går til. Der kommer nogle flere heste hernede. Simpelthen bare hestestien. Ja. Det tror jeg også, at det er virkelig hyggeligt. Nå guys, så har vi fundet et sted at sidde. Og jeg har glemt mine ting til at sidde på. Så jeg skal ikke sidde her for længe, fordi så tror jeg, at det bliver meget koldt i numsen. Nå, og jeg har kun den her oldgamle, jeg kan huske, jeg købte, som ligner et objektiv termokrus med. Men det holder altså ikke godt, så min kaffe den er altså blevet kold. Så ja, it is what it is. Det smager stadig dejligt. Ej, der er bare så dejligt stille herude. Man kan høre fuglene. By the way, jeg har et take på noget. Mit take, det er, at folk de har alt for travlt. Jeg har også nogle gange selv alt for travlt. Det gælder også mig selv. Men jeg har lagt mærke til, når jeg observerer andre mennesker, også når jeg er ude at gå, at folk nogle gange har så travlt, at det går ud over andre mennesker. Der er af mange grunde her i verden, på grund af, at der er nogle problemer, så er der utrolig meget vrede. Og det kan man virkelig mærke sådan på folk. Og når man bor her i København, så kan man ekstra meget mærke, at folk de skal fremad. De skal nå alt. Og selvfølgelig skal de også have lov til det. Det skal bare ikke være på bekostning af andres liv, eller deres tid, eller deres vej frem. Jeg har mange episoder, hvor jeg har lagt mærke til, at folk de ikke tænker sig om, fordi de måske er lidt et andet sted i deres hoved, eller
eller de på forhånd er vrede, eller ja, hvad de nu er. Og jeg har også gjort det selv. Har lagt mærke til et par gange. Men jeg havde en episode den ene dag, hvor jeg cyklede på arbejde, hvor at der var en mand med sin, hvad kunne hun have været, treårige pige bag på cyklen, hvor at fordi der er så koldt udenfor, så begyndte hun at græde, fordi jeg tænker, det var fordi det var koldt i hovedet. Det er ikke så rart, det synes vi ikke nogen af os, så jeg kunne godt forstå, hvor hun græd. Og faren prøvede ligesom at trøste og blive jo også sådan lidt stresset, måske eller lidt forvirret om sådan at komme til for den anden person, ligesom måske at fylde lidt af vejen. Og hun græd, og hun græd, og græd. Og så kommer den her unge dude, eller hvad han har været, I don't know, og ringer med ringklokken. Bliver ved, og kan høre det her barn, der græder. Og der er jeg bare sådan lidt, come on. Hvorfor? Altså sådan, hvorfor har du så travlt? Kan du ikke? Altså, fair nok, hvis du har et eller andet, du skal nå. En vigtig jobsamtale, eller et eller andet, men sådan igen, det skal nok gå. Altså sådan, slap af, tag 2 sekunder, hvor du lige trækker vejret, og så venter du på, at han kommer ind og holder til højre igen, får styr på sit barn, får beroliget hende. Og så går der ikke mange flere sekunder, så kan du køre videre. Og jeg oplever bare virkelig tit, at det sådan, ja, at folk de sådan, også hvis de skal gå forbi folk på gaderne, de sådan, kan ikke vente. Altså de bliver sådan irriteret på folk, når de går for langsomt. Fair nok, jeg kan også godt nogle gange, når jeg er stresset, eller jeg skal afsted, så kan jeg også godt blive sådan, come on. Men så bliver jeg ligesom nødt til at tage lidt i mig selv og være sådan, okay, det er virkelig heller ikke fair over for de personer, at man begynder at blive sådan sur, bare fordi at de godt kan finde ud af at slappe af og tage sig tid til nogle ting. Tage sig tid til deres, at de udgår. Og så er der nogle regler om, at man lige holder til højre, og man lige ikke, du ved, sådan så folk kan komme forbi, men større er det ikke. Ja, det er mit take. Jeg synes, at folk de skal nogle gange lige tælle til 10 måske egentlig. Og jeg har selv gjort det rigtig meget. Altså især når jeg har cyklet, så er jeg blevet sådan voldsomt sur på folk. Sådan virkelig blevet sådan, oh my god, fjern dig. Men nu har jeg bare sådan, på her, det vigtige er, at man har det godt alle sammen her på planeten, end at man skal begynde at blive sur over så mange, altså så små ting. Men jeg kan godt forstå alle der presset. Ja, det er, hvad jeg har at sige. Lad os hellere komme afsted igen. Så er jeg altså oppe på de 5 kilometer. 5,5 tror jeg, der stod. Og jeg kan se, at jeg er gået i den modsatte retning af, hvad den person, der har gået den, har gået. Men altså, det gør jo ingenting. Det går lige så meget ned og op ad bakke. Men det er lidt sjovt vejr i dag. Det er sådan, der kommer lidt sådan vand. Sådan en lille smule støvregn, men ikke rigtigt. Og så er det jo ret skyet faktisk. Men der står ikke noget med, at det skal sne igen eller regne. Og der er også virkelig vindstille i dag, hvilket virkelig er dejligt. Den ene dag, der kunne man jo ikke høre det lige så meget som en af mine andre videoer, fordi jeg har fået nye mikrofoner, hvor jeg har fået den der dead cat på, men man kunne alligevel godt høre, at der er kommet sådan lidt vand ind på mikrofonen. Ja, det
Jeg skal lige vende mig til det her med, hvordan de fungerer, de her mikrofoner, og hvad de kan tåle. Men det gik. Det skulle gerne være sådan ok vandtæt, men ja. Nu går vi altså herinde. Og noget, der er helt vildt, det er, at jeg jo går i min Salomon sådan sneaks, som er med Gore-Tex. Altså, der kommer ingen vand ind. Jeg har ikke haft våde fødder eller kolde fødder. Og det er altså sådan nogle meget tynde sko. Jeg forstår det ikke. Så altså, hvis der er nogen, der leder efter nogle trekking-sko, også bare til hverdag. Altså, de her bruger jeg altså også, når jeg bare er inde på arbejdet. Så skal I købe dem her, fordi hold da op. De er altså helt vilde. Ja, det er virkelig de bedste, jeg har haft. Som I kan se, så er der faktisk sådan... Der er lige kørt 2 forbi mig her nu. Men der er langrens... spor. Mega fed rute herinde jo. Altså, så der må have været mange ude og stå på langrend. Hvilket jeg også godt kunne se i starten, men der må vel også have været nogen i forgårs og i går. Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal vende mig til, at det her med at gå alene i en skov, det er faktisk lidt en ubehagelig følelse at være i. Hvor jeg føler hele tiden, at jeg skal kigge mig over skulderen. Og jeg ved godt, at det er skørt. Eller det er det ikke. Det er overhovedet ikke skørt. Sådan er der mange kvinder, der har det. Men jeg skal også lade være med at tænke, at alt ondt er efter en hele tiden. Men jeg kan godt mærke, at det er noget, der går lige i maven. Så kom vi altså ud på noget vej, hvilket er ret dejligt at gå på nu. I kan se, der er en sø herude. Går vi her. Og det kunne jeg godt mærke, at det lige tog lidt pusten fra mig der lige at gå. Ej, ikke pusten fra mig, men jeg kunne godt mærke, at mit hjerte lige bankede lidt ekstra hurtigt. Da jeg gik der alene ind i skoven. Jeg ved ikke, om I kunne fornemme det på mig. Men igen, som jeg snakkede om tidligere, det der med angst, og jeg tænker, det er en meget naturlig følelse at blive sådan lidt, især som kvinde, at gå der alene, når man hører så mange historier. Men det gik jo fint, og der var ingenting at være bange for, selvfølgelig. Så det er en meget god start på hele det her med, at jeg ikke skal frygte, og jeg faktisk skal blive bedre til at gøre sådan nogle her ting alene. Det er Mølleåen. Hold da op. Nå, vi skal videre op her. Nå, der er en sti. Fedt. Jeg må hellere gå den, hvis jeg kan. Der er heldigvis lavet lidt sti her. Okay. Nu har jeg altså gået 7 kilometer, kan jeg se. Der står godt nok, der er stadig 5 endnu. Det er det, jeg ikke lige kan finde ud af med det her all trails, at det nogle gange virker som om, at enten så kommer jeg til at gå lidt mere, eller så er det fordi, at jeg går op ad noget. Hvad sådan skal der her? Jeg skal lige finde stien. Men i hvert fald så føler jeg, at den plusser på med kilometer nogle gange. Så jeg kan ikke helt altid regne med, at det kun er 10 kilometer. Jeg føler lidt, at den så siger, at det kommer nok op på sådan noget 12 kilometer. Men jeg har så virkelig prøvet at holde mig til stien i dag, eller på ruten, så jeg ved ikke lige helt, hvordan at det kan lade sig gøre.
igen, lige så meget som jeg nyder stilheden, så er der meget stille herude. Jeg skal lige se, om jeg går rigtigt her. Yes. Der er nogle huse hernede. Og en vej, jeg kan se, at stien slutter hernede. Jeg ved godt, at det her, det virkelig er skørt at indrømme. Og jeg kan mærke, at jeg får sådan helt tøj i øjnene. Men jeg har lidt blandet følelser lige nu. Jeg ved godt, at der nok er nogen, der synes, det ikke er noget at gå alene i en skov. Men det har jeg altså ikke lige gjort i mange år. Og jeg kan godt mærke, at der er en eller anden mærkelig frygt i mig, når jeg ikke har set en menneske i lang tid. Men altså, der er jo ikke sket noget. Så det er også sådan tårer af, at jeg er stolt af mig selv over, at jeg lige gik et langt stykke, uden der er nogen mennesker. Ja. Nu går vi ved Rødved Knivfabrikker. Der er sådan ret fine hus herude. Jeg ved ikke, om I kan se det på kameraet, men der står altså et par kronhjorte herovre. Og jeg ved ikke, hvor tæt jeg skal på dem. Jeg tænker ikke, det gør mig noget, men igen, når man er alene, så er det som om, at man er lidt mere påpasselig med ting. Ej, det ligner nogle meget små kronhjorte, faktisk. Det eneste, jeg er bange for, det er de store hanner. Dem bryder mig ikke om. Ej, guys, vi har gået 10 kilometer nu. Okay, altså de kigger lidt på mig, synes jeg. Gået 10 kilometer nu. Jeg går sgu den rigtige vej. Var det simpelthen jeg var bange for? Det var simpelthen jer. Nu bliver jeg lidt bange for den ene, når den er på vej hen mod mig. Okay, jeg troede, de var meget større. Normalt. Det skal lige siges. Normalt er jeg altså ikke så bange for dyr, men jeg har bare meget respekt for dem. Og når det er vilde dyr, så med så store gevier derpå, så så bliver jeg nok lidt mere bange, end hvad der er nødvendigt. Men det synes jeg er fint, at man respekterer naturen. Ja. Men vi har altså ramt 10 kilometer, guys. Så vi har altså lige lidt vej nu. Jeg kan jo godt se, at vi ikke er i mål. Men 10 kilometer, det har simpelthen været så god en rute. Den her rute kan virkelig anbefales. Også bare, hvis man gerne vil ud og gå med en ven. Så den tror jeg er en rigtig god snakkerute, det her. Ja, det er jo bare hele dyreparken, eller dyrehaven rundt. Så ja. Men vi har altså lige lidt vej endnu. Og så er vi snart i mål.
Altså selvom det ikke har blæst særlig meget dag, så prøv at se mit hår. Det er mit pandehår, der simpelthen er... Jeg ved ikke, hvornår det her det sket. Om det er fordi, det har ligget inde under huden. Det ser i hvert fald sjovt ud. Så kan jeg så se slutningen nu. Så fucking nice. Det var en god tur. Men jeg er godt nok også klar til at komme hjem nu. Og så skal jeg altså gå senere i dag også. Jeg bliver træt i morgen, tror jeg. Men på den gode måde. Jeg elsker at være helt udmattet i kroppen. Og så skulle sove. Det er så dejligt. Det vil altså sige, at den her video, den slutter nu. Vi er næsten ved stationen hernede. Så tak fordi, at du vil gå med i dag. Jeg håber som altid, at det har skabt lidt inspiration til selv at gå. Og ellers bare at synes, det er hyggeligt at følge med. Men ja, det var alt for i dag. Vi ses næste gang. Hej hej.